Jeg vil nu vise, hvordan man laver en stens, aks eller papirmaskine ved hjælp af sin mikrobit. Og det vil være på den måde, at når vi ryster med mikrobitten, så vil den vælge en tilfældig af de tre muligheder. Vi skal ikke bruge den her, og vi skal ikke bruge den her. Det skal netop være, når vi ryster den. Og hvis nu man er rigtig god, så kan man jo lave sit eget armbånd, man kan sætte mikrobitten fast i, og så kan man jo vikle den rundt om håndledet, og så på den måde øh, kan man bruge den lidt mere avanceret til at lave en sten- eller papirmaskine. Vi vil gerne have, at når vi ryster den, så, så sker der det, at, øh, at den vælger en af de tre ting. Og det vi gør her til start med, det er, at vi skal have den lige øh, til at vælge imellem nogle forskellige ting og for at gøre det nemmere for mig at finde ud af så vil jeg gerne have at øh, vi sætter den et værktøj i stedet for at det står element for vi kan godt betragte øh, sten saks eller papir som et værktøj. Det vi gerne vil have at øh, vi sætter værktøjet til at være øh, mellem et øh, tre muligheder. Og det er sådan lidt anderledes herinde, fordi vi skal lige vælge den her under matematikdelen, der hedder at den skal vælge mellem 0 1 eller, og så skal der så stå 2 her. Så vi sætter det her værktøj til, at den skal vælge mellem 0 og 2. Så nu er der tre muligheder. Det vi så skal, det er, at vi skal ned under en logik og trække, hvis noget sker, så noget andet, eller så noget andet det jeg gør lige til at starte med, det er, at jeg ændrer lige herinde. Man kan nemlig gå ind og øh, øh, ændre lidt i selve programmeringen, når man trykker de små, på de små tandhjul. Så når jeg trykker på den her tandhjul her, så kan jeg lige trykke den her. Ellers hvis. Så kommer lige en ekstra funktion her. Og det giver mening lige om lidt. Så det vi gør til at starte med, som noget den, den første mulighed, den kan vise, det er, at vi tager lige en LED ud her, og så siger vi, at hvis nu at det er den ene mulighed, det er det her papir her. Øh, vi skal lige have huske, at logikken der er lige her, at hvis den er lige med noget, nu trækker vi lige den her ud. Hvis variablen værktøj er lige med 0, så skal den vise den her LED her, som er vores papir. Ellers, hvis og så trækker vi en logik ud mere. Hvis værktøjet, hvis værktøjet her er lige med 1, så skal den vise en anden ting. Og så trækker vi den her eller det ud, så viser den for eksempel sten. Ellers skal den så vise saksen. Så nu trækker vi lige den sidste ud. Og vi laver lige en fin saks her. der, der og så har vi en saks. Så det vi nu har lavet, det er, at når vi ryster den, så sætter vi vores værktøj til at vælge mellem 0 og 2. Hvis værktøjet så er lige med 0 her, så skal den vise den her LED. En. Ellers, hvis værktøjet er lige med 1, så skal den vise stenen. Ellers skal den vise saksen. Og det kan vi afprøve ved at trykke på rystefunktionen her. Vi kan jo ikke ryste med computeren i virkeligheden. Så nu ryster vi med den. Der er kommet en saks, kom en sten, der kom en saks, og der kom papir. Og så har vi lavet vores egen lille øh, sten, saks eller papirmaskine.